Hej, i dag der vil vi gerne lave et bevis for, at x i anden differentieret er lig med 2x, og sætningen lyder på, at funktionen f af x er lig med 2, har differentialkoefficienten f differentieret x er lig med 2x. Og som man kan se her, så har vi tegnet en parabel, da grafen for x i anden er en parabel. Nu vælger vi så et vilkårligt punkt, som vi sætter her, og det kalder vi for x0. Og da vi gerne vil bevise, at vores funktion er differentiabel, så kommer vores røringspunkt til at ligge lige her, og det beviser, at vores tangent ligger lige præcis der. Så udover at bevise, at vores tangent ligger i røringspunktet, så vil vi også kunne udregne vores tangenthældning, og vi ved, at tangenthældning den udregnes ved at differentiere den afledte funktion, så det vil her i vores tilfælde være 2 gange x. Så hvis vores x0 det var 1, så vil vores tangenthældning være 2 gange 1. Så her der står der altså, hvordan vi skal regne vores tangenthældning, og det kræver også, at vi ved x-koordinaten for tangentens røringpunkt. Vi har tænkt os at bruge tretrinsreglen, da det beviser, at en funktion er differentiabel i et bestemt sted på x-aksen. Så nu vil vi bevise, at funktionen er differentiabel lige præcis i x0. Så nu vil vi gå i gang med trin 1, som er beregnet funktionsværdi. Og fordi vi ved, at vores røringspunkt har x-koordinaten x0, har den derfor en tilsvarende y-værdi, som er f af x0. For at bevise, at vi har en tangent lige der, så vil vi gerne kigge på nogle sekanter, og det gør vi først ved at tegne et hjælpepunkt, som vi har sat lige her. Og så tegner vi så vores sekant ud fra det punkt og igennem det røringspunkt, som vi er interesseret i. Vores hjælpepunkt får så et x- og et y-koordinat, hvor vores x-koordinat hedder x0 plus h, og vores y-koordinat hedder f af x0 plus h. Og definitionen på, at den er differentiabel, det er, hvis vi sætter nogle hjælpepunkter tættere og tættere på vores røringspunkt, så vil det være sådan, at vores sekanthældninger de har en grænseværdi. Og hvis de her sekanthældninger så har en grænseværdi, så siger vi, at der findes en tangent. Så nu vil vi så finde funktionsværdien til vores hjælpepunkt, og vores hjælpepunkt, x-koordinat, det er x0 plus h, og h det er det, jeg har lagt til min x0. Så vores funktionsværdi til hjælpepunktet, det bliver så f af x0 plus h er lige med x0 plus h opløftet i anden, og vi ved, at den skal opløftes i anden på grund af vores funktion. Og bare lige for at få et overblik, så ved vi, at det her det er vores x1, og dermed så bliver vores f af x0 vores x1, og det her det er vores y1, og derfor så bliver vores x af 0 i anden vores y1. Og derfor så bliver det her vores funktionsværdi for vores hjælpepunkt, det bliver så vores x i anden, der står her, og vores y i anden, det bliver så x0 plus h opløftet i anden, og den beregner vi så ved hjælp af første kvadratsætning, som lyder på parentes a plus b, parentes slut i anden, er lige med a i anden plus b i anden plus 2a gange b. Ja. Når vi så har beregnet det ved hjælp af vores første kvadratsætning, så bliver det til x0 i anden plus h i anden plus 2 gange x0 gange h. Og for at vise, hvordan vi har beregnet vores første kvadratsætning, så bliver det her altså vores a i anden, det her bliver vores b i anden, det her det bliver vores dobbelte produkt, og det her det bliver vores b. Nu er vi så færdige med trin 1 og går derfor videre til trin 2, hvor vi skal finde sekanthandlingen, og der bruger vi topunktsformlen, fordi vi skal finde sekanthandlingen, og den hedder så as er lige med y2 minus y1 delt med x2 minus x1. Og nu skal vi så indsætte vores værdier i formlen, og vi ved, at det her det er vores y2, som vi lige har beregnet, så der kommer så til at stå x0 i anden plus h i anden plus 2 gange x0 gange h minus vores y1, som vi ved er den her, så det bliver så bare minus x0 i anden. Og det skal så deles med vores x2, som vi har heroppe fra, som så er x0 plus h minus vores x1, som vi har heroppe, som så bare er x0. Nu har vi så reduceret udtrykket, og det bliver så til h i anden plus 2x0 h delt med h. Hvis man så lægger det sammen, så bliver det så h plus 2x0. Nu vil vi så gå videre til trin 3, hvor vi skal bestemme grænseværdibestemmelse, som vi også snakkede om tidligere. Men nu vil vi så beregne det.
Så nu vil vi lige starte med at beregne tangenthandlingen, og det gør vi ved formlen AT, som står for hældningen for tangenten, A lige med f differentieret x0, A lige med lim til AS, og AS det står for vores sekanthandling, som vi lige har beregnet op i trin 2, som vi så bare kan indsætte ind i formlen her. Og lim betyder, at vi leder efter den grænse, hvor vores h er uendeligt tæt på 0. Nu har vi så indsat vores sekanthældningsværdi ind på AS' plads, og det er det samme som 2 gange x0. Det vil så sige, at jeg har bevist, at når jeg differentierer x i anden, så vil det altid blive 2 gange x.